Hej, er det dig, der kører den store blå Volvo derovre? Ja, det er mig. Det er mig. Kan jeg hjælpe dig med noget? Hvor længe har du tænkt, at du skal holde der? Den holder ulovligt. Jamen, jeg skal holde dig til jeg er færdig med at læse af. Du kan se her, kranen er pakket ud. Jeg står her og læser jord ind i haven. Jamen det må du ikke. Du holder jo ulovligt midt ude på vejen. Ja, men kan du se alle de der fine rublys, jeg har på og blinke der sådan fortæller folk, jeg holder i gang med noget? Jamen det er da ligegyldigt. Du holder jo stadig ulovligt. Nogen kunne komme til skade. Det er du fuldstændig ret i. Det er selvfølgelig også min skyld. Jeg er mig, der er en kæmpe idiot. Hvordan havde du så tænkt dig, at jeg skulle få jorden ind i haven der? Jamen kan du ikke køre over på en anden vej eller længere væk og gøre det? Jo da, lad mig da køre 2 veje længere væk, og så få fat i en kran, der kan nå 130 meter, og så stå ind over hus og have, og alt sådan noget at læse ind i. Vil det være godt for dig? Vil det være noget, der vil gøre dig glad? Ja tak, det vil jeg sætte stor pris på. Man skal jo også tænke på sikkerheden og på andre mennesker ude i trafikken. Jamen selvfølgelig, det er ikke noget problem. Ved du hvad? Jeg skynder mig lige ind i huset her og fortæller, at kunden derinde er for at få leveret deres 12 tons jord. Der skal vi lige have en kæmpe stor mobilkran ud at stille op, så det nok kommer til at koste sådan cirka 20 gange så meget, som det koster at få mig herud. Men så er folk i hvert fald i sikkerhed, fordi at du kan ikke bare køre udenom mig. Nu skal du ikke stå der og være flabet og næsvis og snakke til mig på den måde der. Det var ved Gud heller ikke meningen. Det må de meget undskylde. Ved du hvad? Hvis der skal være noget problem, så giv mig nummeret til din chef, eller også så må jeg jo ringe til politiet. Ved du hvad? Det gør du bare. Nummeret står på siden af lastbilen, og hils politiet for mig er at sige, at jeg er i gang med at læse af. Og de er mere end velkommen til at komme ud og kigge på. Tudelu!